En meget stille uge her i slutningen af september, hvor at, ja, det er sådan lige, hvad der er forfaldende. Vi har fået masser af regn her på Østfyn, så vi kan ikke komme i gang med at så eller snitte det sidste majs. Så vi er gået i gang med at få sået lidt rundt omkring. Og såmaskinen, den har haft travlt det sidste stykke tid, og vi har noget, vi pløjer, og noget pløjer kunderne selv, og det svinger lidt. Men her i dag, der er Carsten lige kommet ud og pløjer lidt af oversight jord. Som, hvad delen har vi? Jeg tror, med forpakning og sådan noget, så tror jeg, vi kommer op på 25 hektar, så det er ingenting, at vi har jord. Det er udelukkende maskinstationsarbejde, vi er ude at lave for at få pengene hjem. Men vi har da lige et par klatter jord hjemme omkring os selv, som er meget til den sandede side. Vi har mange grusgrave i området og sådan noget, og det bærer det her jord også præg af, at det er ikke nogen stive lerjord. Så det er ro, der er godt at så her ved os. Ro, og jeg ved, nogen i nærheden, de har også haft modne majs og sådan noget, fordi det er jord, der er... Det er ikke en god lerjord, som man finder andre steder på Fyn. Men den er jo nemmere at gå til og pløje og have med at gøre sådan en lidt sandet jord, hvor vi skal så et bro i. Og det er en 5 fod variabel plov, og mener, når den er slået helt ud, så tager den 2,5 meter med af gangen på 5 fod. Så har vi fået et træk kunstgødning hjem, så vi har noget at kan gøde med til næste forår. Det er med de priser, der har været her de sidste stykke tid, så har vi handlet lidt ind sådan at få lidt omgang og sådan noget, men priserne, de stiger og stiger bare stille og roligt. Så det bliver spændende, hvordan priserne falder til, altså hvordan de falder ud til foråret og sådan noget, men vi har købt en del af det kunstgødning og sådan noget, vi skal bruge. Så det er blevet pakket ind bagved, så vi kan få nogle maskiner ind senere her, når det bliver vinter. Vi skal jo først bruge det en gang til foråret, det her. Og med god vilje kan man godt lige få snoet 4 sæk på gummigen. Ikke altid det lykkes, men her der går det meget godt. De er forbandt, så de ikke risikerer at vælte ned. Så kom Martin med såmaskinen. Han er ved at så færdig et andet sted, og var kommet, da Carsten han var kommet godt i gang med at få pløjet det. Det her, det er en af de lidt ældre Klaas Actioner, en 850'er. Det er fra den gang, hvor Klaas de havde lidt bøvl med motorerne, hvor at det er John Deere motor, der ligger i, at de kæmpede noget med topstykkerne, og altså toppakningen gik i topstykkerne. Men den her har ikke fejlet noget, men den har heller aldrig været presset fuldstændigt i bunden, eller hvad skal man sige. Noget af det hårdeste, den har kørt og lavet, det er for eksempel at så. Der bruger den ikke alle hestene så hårdt. Og når det er lidt, når det er nypløjet, så er det lidt tungt. I en stiv lerjord.
var jo lige ude at tømme en stald på dybstrålelse, som skulle på biogas. Og Thomas, han... jeg har fået læst Thomas her, men det var sgu blevet lidt vådt. Det var i tirsdags, hvor det bare væltede ned. Jeg tror, vi fik 30-35 mm sådan lige i løbet af et par timer. Og den bund, der er uden for stallen her, var blevet lavet for et stykke tid siden, for vi har aldrig afleveret til biogas før fra stallen her. Så der, den holdt altså ikke den nye belægning. Der var ikke lagt sten, men bare vejfyld ovenpå. Så det vendte sig. Der var lige nogle enkelte steder, hvor han ikke kunne sætte i gang, når han havde fået læs. Så måtte han lige have en lille smule hjælp af gummigeden. Men det er ikke ret meget, jeg skulle holde til. Bare lige... I første læs, par læs om morgenen, det gik rigtig fint, inden der kom vand. Så fik vi ham af. Yes. Så klart vi det da! Jeg vil ikke risikere at bøje noget på min møggræv. Så... den var lige nødt til at lige blive pillet af. Og på gummigen her, der er der lynskift. Og så skal vi bare lige ud og have smidt olieslangerne i. Og vi kører bare de helt gamle olieslanger. Der er ikke noget der. Der er også nogen, de har sådan en håndtag, som at man kan faktisk tage af med tryk på. Enden af den stald her. En lækker stald. Dejlig bund. Stor, bred stald. Når vi kørte med møgspredet og tømte den førhen, der kunne der snilt komme to møgspredet ind på en gang. Og så stadigvæk være der. Så. Bare lige ud at fejle lidt mere vej. Det er, her i dag, der har jeg fået min 35 for i stedet for 95'eren, som jeg lavede en video af for en 14 dage siden. Der er altså lidt mere luksus i den her. Jeg skal lige passe på bilerne. Det var det for den gang. Håber på, at vi er kommet i gang med at snitte det sidste majs til næste video. Hej!